Hvad så der? Det er Bobby på cykel. Det er ham der, Kulovirk. Han skal filmes. Hvad har du at sige? Nej. Johnny? Hey, mester. Der er pøller dernede. Smager det godt? Ja, okay. Vi til hvem? Hold nu kæft. Jeg var flæk i skinbenet. Ja. Og flæk i skinbenet. Ja, det går. Mit navn det er Ken Roxen. I'm coming from USA. I am very serious motocross rider. I have ridden in Italy many times. I'm the fastest guy in the world. Come to Grand Junior and see me tomorrow. I'm winning it all. Thank you. See you tomorrow. Så har bare skruet igen. Nye gejler han selv. Noget grej, der har fået det der. Hvad siger du til det nye grej? Det er pisse fedt. Han rykker altså bare 100. Det er vel fremad. Det er 2017. Fuldstændig. Vi skal ikke andet lige præcis. 125. Hvorfor har du ikke Hej Louise. Yeah.